Jo, alle sammen, der har man her, og i dag så er det faktisk den 7. fordi at jeg var til den 6. her hen over natten. Der var jeg til julefrokost og fest og det hele på universitetet. Det var mega nice, det var mega fedt, og det var mega sjovt, at vi skulle have et pakkeleje, og så var det, at folk de stod bare for hinanden, det var så åndssvagt. Og nogen lige puttede under bordet, og jeg ved ikke hvad, det var sådan noget helvede til. Men det var ret sjovt, og ja, det var ret spændende. Jeg ville så gerne have optaget over, men jeg tænkte, jeg ville helst ikke have, at folk de skulle optages i fuld tilstand og sådan noget der. Det var så, ej, jeg ville gerne, men det gad jeg ikke. Det ville jeg helst ikke få folk til at gøre, men faktisk, jeg ved ikke, om man kan se det, men der var en anden dude, der farvede mit hår lilla. Jeg kan ikke se det sikkert. Nå, whatever. Men i hvert fald, det var været mega fed fredag faktisk. Så, og nu, og hen over natten, så det bliver det nu. Men det var mega fedt. Og jeg håber i hvert fald, at vi, ja, går videre med projektet. Fordi at det der var det, at vi faktisk er nået rimelig langt, hvor at vi er meget i gang med rapporten, og vi er sådan rimelig færdige med rapporten. Vi bruger den jo sidste uge på at ligesom ret fuldstændig igennem det hele. Og så skal vi holde en sidste møde, eller måske to møder faktisk, med vores vejleder. Og så er vi done for den her semester. Men dog er der stadigvæk en lille bitte, bitte problem. Problemet, det er algoritmen netstruktur. Den skal have bestået, og forhåbentlig består jeg den. Please, lad mig bestå. Det er min julegave. Det er min julegave, der skal bestå AD. Så, det jeg tænkte på at gøre nu, det var faktisk at tage ned til baren. Altså, ned på vores kollegiebar. Og jeg ved ikke helt, om jeg skulle gøre. Overvejer jeg bare lige at tjekke ud. Men mit problem er sikkert også måske, at jeg vil helst ikke optage dernede. Mest fordi, at jeg helst ikke vil have, at folk bliver optaget i fuld tilstand. Men det kan godt være, at jeg lige tjekkede derud, og hvis nu folk gerne vil blive optaget, så gør jeg bare det. Så er det være fedt. Så måske nu optager jeg, måske optager jeg ikke. Nu ser vi. Men i hvert fald, vi ses den næste gang. Pys! Jamen, jeg har lige været dernede, og faktisk var der sådan rimelig flinke fyre. Det er så helst, de bliver optaget, så jeg tænkte, fint nok, whatever. Men det var faktisk ret sjovt, jeg mødte nogle islændinge dernede, og så snakkede vi bare fuldstændig random omkring vejret, og omkring, hvordan deres vejr det var, og hvordan de trænede fodbold, i det syge vejr, de havde derovre. Men ja, det var ret hyggeligt dernede. En anden ting, det var, at faktisk, jeg vil gerne vise jer noget. Fordi at i vores fakultet, klub, ting, der har vi noget, hvor vi ligesom læser op, synger op fra nogle sangstykker og sådan noget der. Så vil jeg gerne vise den her lille billede. Og jeg vil egentlig hurtigt give en advarsel, at det her det kan godt være stødende for nogen, og det her det kan godt være lidt underligt for nogen. Ja. Så hvis jeg har en sagt sjæl, så vil jeg ikke anbefale, at I ser det her. Men en anden ting, det er også, at det skal lige siges, det er ikke mig, der har lavet det her. Så disclaimer, jeg har ikke lavet det her. Jeg er uskyldig. Det er ikke mig, det her. Så nu viser jeg det. Okay, jeg læste lige det her. Jeg prøver lige at holde den stille i hvert fald. I hvert fald nu vil jeg helst ikke. Nå okay, når jeg ikke ser mig, fordi der er noget autofokus eller sådan noget shit der. Ja, der er ikke autofokus, men... What the fuck? Jeg aner det ikke, hvad der sker. Men ellers så... ja, sjov joke, tror jeg. Jeg ved det ikke. Men ja, disclaimer. Det er ikke mig, der har lavet det her. Så. Det er ikke mig. Nå, vi ses alligevel til næste gang. Peace!